Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Angelus. Her er fat i en rigtig god model, en god klassisk model, lavet i mørkebrun skind. Det er lavet i olieret skind, så den har sådan en lækker overflade, og den bliver altså kun flottere, jo mere den bliver brugt. Sandalen her er lavet på den lidt smallere list, og den har to spænder her, så man både kan udvide den, hvis man foden er lidt bredere, og stramt til, hvis man har en meget smalt fod. God fast hælekap, som støtter godt op omkring barnets fod. Og så er der en velcro-rem her, så den er nem at tage på og nem at stramme til. Har man mulighed, eller skal man stramme den her rigtig godt til, så den egentlig er lidt for lang, så kan man klippe den af her ved en ekstra syning, der er lavet på remmen her på siden. Indvendig er den foret med lækkert blødt skind, og så har den ellers de her bløde, fleksible gummisåler nedenunder. Og det er jo rigtig rågummi, som er kendt for Angelus. Husk, at sandalen er til den store side, så nok lige tage nummeret mindre, end man lige havde regnet med. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.